til venstre. Hvad? Der har du været inde, Hele. Inde i? Ja. There's like a big open atrium inside with trees, and you can sit and wait, and then you can go around and see the art statues. And Nej, stadigvæk. Ja, ja. Du kan ikke forlænde det. Nej. Town Square. Det tror jeg ikke, jeg har været til i dag. Jo, jeg har den her, det ved jeg 100%. I think you've actually been here more than once. No. De statuer, noget af dem, så har de normalt en eller anden traveling exhibition, and when the kids were here at that time, it was from Egypt. With some mummies and stuff. Forbi og så ind på rådhuspladsen. Det er rådhuset. Så skal vi hele vejen ned. Kan du se ikke det lyskryds, men det næste igen. Og så til højre. Så er vi på rådhuspladsen. Den vil ikke ind på den anden side. Jo, det kan vi også. Men jeg tror ikke, vi kan nå over. Jeg tror ikke, vi kan nå over. Nej, vi kan nå ud på midten. Ja. Jo, kan vi godt. Der ligger der, der er jo inden vi ved. Vi er lavet sådan en, der ligger fra top der. I Danmark, man er ude inden. Nå. Nå, vi ved jo, for mange år siden. Skifte farven og den der bladerne. Ja. Det falder ind nu.
duften. Hvorfor? Der var nok gæst, så kunne de have fået det. Så det her fjernet? Det er klogt. Jeg har holdt det nede også, der står pænt. Skal du sitte lidt? Nej, jeg vil ikke. Enten skal vi gå over på det skotske pop, og komme ud og lidt til. Men også er vi oppe på Trondheim Square nu. Så strøder det der med godværet, der er lige der. Something going on here, huh? Yeah, they make fairly new. No, it's never finished. They're always changing something, huh? Yeah. Det går igen. Det starter dernede, yeah. Der ved Burger. Men skal vi over på... Skal vi der så? Skal vi over på det Scottish Pub, og så først lige sidde et øjeblik? Scottish Pub, hvorhen? Den er derovre. Skal vi ikke bare finde nogen der? Jo, men det kan vi også. Vi skal gå på tilbage igen på det. Ja, det firma Sofie arbejder for. Føderspil, det er deres bygning, den der runde en, der står føderspil. Ja. Det er dem, Sofie arbejder for. Der er også et square hotel. Hotel et square. Det var faktisk ret dyrt, men det er dumt, så det er ikke rigtig dyrt. Så tager du nogle tog. Ja, ja. Og tog det lige, hvorhen? Det er derovre. Main train station, right down there. I Skandik også, der står. Der var faktisk ikke ret dyrt at bo i. I Skandik? Ja, men det er sådan gammel noget, jo. Hvad er det for noget? For børnens krampel. Hvad er det i gang der? Demonstration.